og kiggede på en pornoshop. Døren gik op, og en mand sagde pist. Jeg kan se på dig, at du er sadist. Du skulle tage og gøre, ligesom Pasolini, et almindeligt knald. Er der ikke meget grin i? Nej, vær lidt frisk. Køb dig en pisk. En pisk, en pisk, og smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk dit an. Smæk. Berømte personer, som man taler om, har alle deres eget private spankingrum. Der går de rundt i gummi og læder, med pisk og håndjern og knogjern og kæder. Den pisk her er en meget solgt model. Det er faktisk den, jeg bruger selv. Og hvis ikke de får udløsning inden 3 dage, så får de selvfølgelig alle pengene tilbage. Smæk! Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk! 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 Jeg købte den meget solgte model.